Så, nu skal vi tage afsted. Nej. Hvad er det, vi har rodet os ud i? Vi drømte jo om at finde en smadret kasse, som vi kunne lave om. Økonomien stikker fuldstændig af. Så skal jeg blive en lille smule dum. Prøv lige at se vores hål nu. Bayer bygger 29. maj på TV2 Fri.